og det vil jeg gerne give ordet til Københavns overborgmester Frank Jensen. Tusind tak. Hvad så, Frederiksberg? Har I en fest? I ser godt ud, gør I. I gør København smukkere. For en fantastisk Pride Parade igennem vores dejlige by. Jeg har fået lidt glimmer på vinden. Det er jo også det, det drejer sig om. Vi kommer lidt tættere på hinanden, når vi går i parade i København. And I would like to send a special warm welcome to our international guests. Welcome. Welcome to Copenhagen. Welcome to Pride Square. I dag skal vi feste. Vi skal feste for retten til at stå ved sig selv. Vi skal feste for retten til kærlighed. Vi skal feste for frisind. Er I med på det? Det er godt at høre. Og ved I hvad? Vi har brug for mere frisind. Så længe der findes lande, hvor elsker giver dødsstraf. Så længe der findes byer, hvor regnbueparader er forbudt. Så længe der ikke ligger en menneskeret at være den, man er, skal vi fortsætte vores kamp og vores fest for helt grundlæggende rettigheder. I dag der sender vi vores budskab ud i hele verden. I dag der skal vi synge, danse og juble, så højt akadinerne de blaffer over i Putins palads. Men vi skal ikke kun høres uden for Danmarks grænser. Vi skal også bryde lydmuren herhjemme. Og helt ærligt, kan det virkelig passe, at en ung familie skal jages ud af deres hjem, fordi forældrene hedder mor og mor, i stedet for mor og far? Nej, det kan ikke passe. Ikke i Danmark. Kan det virkelig passe, at vi igen i år skal diskutere, om det er naturligt at blive forelsket i en samme køn? Nej, sådan skal det ikke være. I vores land, i Danmark, slet ikke i vores København. Selvfølgelig skal det ikke det. I Danmark har vi gjort helt rigtig meget for at sikre ligestilling og rettigheder. Men alt for mange går rundt og tror, at vi er i mål, at alle problemer er løst. Vi er ikke i mål, før alle trygt kan bevæge sig ud i natlivet med deres elskede. Vi er ikke i mål, før alle kan føle sig trygge i deres hjem. Vi er ikke i mål, før alle kan være åbne om deres seksualitet, også på jobbet. Vi er ikke i mål, at vi er godt på vej. Takket være alle jer, der er mødt her i dag. Med det pres, I har lagt igennem året, så er vi godt på vej i Danmark. I 1989, for 26 år siden, blev to mænd første gang i verdenshistorien viet lige herinde på Københavns Rådhus. Fra med i år kan alle amerikanere, også de mest konservative amerikanske delstater, få retten til at gifte sig med dem, de elsker. I det katolske Irland har stort flertal af befolkningen sagt ja til at tillade ægteskaber med to af samme køn. Det er godt, det bevæger sig helt i den rigtige retning. Det er stort, det er vigtigt. Vi har meget at fejre her i dag. Lad os få gang i festen. Vi har en fortsat rigtig god Pride.